med det resultat, at de sprang bare så voldsomt, så det var ved at springe mig ud af sadlen. Og så til jeg, ved du hvad, jeg opgiver bare i omspringningen, fordi jeg får ikke noget godt ud af det alligevel. Så det var bare sådan lidt, jeg tror bare, vi ned og ned til strækken i stedet. Jeg er så god med den kombination, så det kommer på kraft i en, og jeg ved ikke, om de er nogen, der tager indspringet hjem. LC. Der var utroligt meget. Vi siger tak til Line.